2. Tæller ud til. 4. 5. Hurtigere. 6. 7. 8. 9. 9. 9. Nej, det er 11. 10. Fucking lortepik! Charlotte, jeg smadrer dig. Hallo, ikke skruet i sengen mere. Ej, nu passer jeg mig på, fordi jeg gider ikke sove sådan noget. Ting i sengen. Vi kan også, så bryder jeg sengen, ja. Det vil sige ikke din fisse.